vil gerne fortælle dig om et af de mærkeligste verdensmesterskaber, der nogensinde er blevet afholdt. Jeg hedder Daniel, jeg fortæller her på Den Blå Planet, og jeg er vært, når vi holder fortællerstolen af din, som en fortælleraften, hvor du kan komme og fortælle din historie, eller bare nyde at høre andre fortælle deres fantastiske historie. Og så tilbage til historien. Det her, det er en fuld Nelson. Det er et brydegreb, hvor man samler hænderne på nakken af modstanderen. Men hvordan vil du tage en fuld Nelson på en stillehavsblæksprutte? Det er verdens største ottearmede blæksprutte, der har 3 hjerter, 9 hjerner og næsten 2.000 sugekopper. Og hvordan man tog brydegreb på en stillehavsblæksprutte, det var den udfordring, en ung wrestler var mødt med på vestkysten i 1960'ernes USA, hvor man år efter år afholdt verdensmesterskabet i blæksprutte-brydning. De her unge mænd, de ville gå ned, og så ville de finde den største blæksprutte, de overhovedet kunne spotte på revet. Så ville de tage brydertag på den, forsøge at få den med op til overfladen, og den, der havde fanget den største blæksprutte, havde simpelthen vundet verdensmesterskabet. Blæksprutterne, de blev sidenhen spist, eller så blev de overleveret til lokale akvarier. Jeg kan forsikre jer om, at vores blæksprutte, den er fanget på mere forsvarlig vis. Men kom ud til fortællerstolen af din, og hør andre dine gode historier.